Det starter. Nå, hej YouTube! Hej YouTube! Hej. Farvel YouTube! Hej YouTube. Hej. Jeg er banan. Banan. Hvem er med over i julemandens Siglo? Jeg er bananmanden. Åh, Julemandens Siglo? luk det hul. Luk det hul. Luk det hul. Vi ses, fjolser! Ja. Hej YouTube. Hej. Hello YouTube. Denmark here. Hvad så YouTube? Ja, I er bare nogle bitches. Hey, kom på en video. Hvad står? Ham der optager anlægger. Total. I kan ikke høre ham, desværre. Så alle se. Wow. Lol. I skal bare vide, Hvem er det, der lægger stemmen? jeg kan ikke finde ud af at slutte til. Wow! What the fuck? Hvem? Øjeblik. Lige 2 sekunder. Hvis I ved, hvordan man kan slå mikrofonen til den, der står optager, så skriv det venligst i kommentaren. Det bruger jeg også. Hvad er Bandicam? Hvad er Bandicam, Christian? Hvad? Okay. Som der er gratis. Hvis der er nogen af jer, der kan hjælpe, så jeg kan snakke til en optager. Og han står til fucking lige nu. Jeg synes, min røv. Jeg kan prøve at kigge til den der heldige ting der. Synes, min røv. Der er så en helipad og julemanden. Hun er hav! Men I kan en rundvisning i huset. Hun er hav. Hej. Kig her rundt. Rykker lige din redstone ting, Christian. Jeg har altså også rykket. Man vil bygge et eller andet. Au! Ah, shit. Du går. What the fuck? Ah! Nej, jeg er bare ved at bygge noget. Hey Christian, kom i. Der er noget inde i huset, der er smadret nogle blok. Og jeg også. Nej. Det ser nice ud der, mand. Det er lige sådan en orm, der rykker sig. Plask, sagde det. Dumt sky. Og husk nu, hvis I Hej. husk nu. Jeg kom til at lufte. Der er en ny orm. Nej, ormen gider ikke at rykke længere ned. Sådan der. Nu gider den ikke. Jo. Laver du med vandet, mand? Ja, er det ikke sjovt? Hvad lavede du? Så det er på vej til at svømme. Hvor er du henne, Christian? Der kommer ekstra. Og der er du. Ikke mere vand. Jeg har lidt snibler der. Altså, det er det ikke. Nu er det kagepin der. Fortæl, hvad det er, du bygger. Så kommer der en orm til. Nej, det gider ikke led her.
Hey, jeg skal lige ned til drengetoilettet lige hurtigt. Jeg skal lige ned til pigetoilettet. Okay. Kan du fortælle, hvad det er, du bygger? Nej, men på drengetoilettet. Mig først. Jeg ved ikke helt, hvad det Fandme pis. Drengetoilettet er blevet oversvømmet. Hvad er det der? Det er fuld af tis. Hvor er det ikke Jeg kunne altså ikke holde mig. Hvor er det ikke sådan, at jeg tisser der en til jer? Hey, Christian, de Jeg er kunne altså ikke holde oversvømmet. længere. Drengetoilettet er oversvømmet. Stop det. Du skal ikke gøre det der. Der er også svømmet til ind i drengetoilettet. Drengetoilettet er oversvømmet. Af pis. Okay, så ikke så meget mere. Pis med ekstra stærk chili. Hvem har sat en computer ind i toilettet? Ej, helt ærligt, stop lige. Jeg har alt det vand ind i drengetoilettet. Hey, Christian, er du oppe på den der place der? Kæft, hvad laver du? Hvad du bygger? Fortæl det til YouTube. Ja, Drengetoilettet. Bønder også på pizza. lidt mere. Bønder også på pizza. Det er også som drengetoilettet. Jeg kommer altså til at pisse for meget, undskyld. Det gør jeg, hvis der er stil. Jeg er inde på YouTube. Jeg kommer også til at kommentere drengetoilettet. Og næste gang laver vi den altså seriøst. Jeg gider seriøst ikke det her mere. Ja, den her, den kalder vi bare for fjolleri. Der er også drenge på Minecraft. Lad lige være. Jo, IP. IP, det er Play Snapcraft. Emil, lad nu være for helvede. Link i beskrivelsen. Der er link i beskrivelsen. Nu skal du selv bestemme. Babadabba. Jeg har en kanon. Ud af glas. Jeg laver en kanon ud af glas. YouTube. Der er IP i beskrivelsen. Jeg skal være klar over det. Serveren er ikke den. Jeg skal være klar over serveren. Den er ikke den. I skal bare lige vide, jeg kender en meget lille IP. Der er bare, tror jeg, hvis der er. Er det ikke Så kan I Play komme til næste se. Og vi er inde i kreative portalen. Ja. Der er også, og herinde der er også Hunger Games og det hele. Jeg elsker Hunger Games. Og Earth Games, der er det hele, mand. Hey Christian, tror du ikke, vi skal tror du ikke, det er højt nok? Christian, det er højt nok. Christian, jeg tror du ikke, huset det er højt nok? Tror du ikke, huset det er højt nok? Det er blot. Ikke oversvømme han der. Jeg har lavet lægetegnet. Hvis der er nogen, der skal bruge en læge. Der er et Men jeg har altså ikke været betjent på bordet endnu. Hvorfor bliver Jeg vil drømme. lige fra? Ingen grief for huset. Jeg har brugt lang tid på det. Ja, det er sgu da også lang tid, mand. For mig. Pas på, eller jeg ikke. Vent. Betjentbordet er lidt for langt. Du skal ikke oversvømme huset. Du skal ikke oversvømme huset. Jeg er ikke derinde. Jeg kommer lige om lidt. Christian, du kan gå rundt og Ja, så vores bord. Hvad skulle det være? Jeg kommer til at skrive Minecraft i stedet for mig. Men det er sgu lige meget. Du skal bare lige have en option. Christian, du kan ikke dø, selvom du ændrer game mode. Du kan ikke engang drukne dig selv. Okay, Christian, han lader som om han er ved at dø.